Er vi nået i nogen retning nu, eller er det stadigvæk helt åbent, eller hvordan ser det ud? Altså, man kan sige, at det, der er den store overraskelse i dag, det er jo sådan set, at Helle Thorning-Schmidt og Villy Søvndal har meldt sig ud af forhandlingerne. Jeg havde indtryk af, at vi havde en god drøftelse af den økonomiske situation og en lang række delforlig, der indgår i finansloven, satspuljeforlig, globaliseringsforlig, flereårig politiaftale, udmøntning af midler på trafikområdet osv. Men der kan jeg jo så se, at de i fjernsynet går ud og siger, at de kommer ikke mere, og det har sådan set overrasket mig. Det er ikke noget, de har givet udtryk for inde ved bordet, eller hvordan? Ikke inde ved bordet. Der har vi jo ikke diskuteret det. Jeg har jo redegjort for, at nu holder jeg sættemøder hele dagen, og når dagen er gået, så må jeg jo ligesom gøre op, hvad er det for nogle tilkendegivelser, partierne er kommet med. Men der kan jeg jo konstatere på forhånd, at SASF ikke ønsker at tage et medansvar for den økonomiske politik. Men det er ikke dig, der har smidt dem ud? Det er det ikke. Det kan jeg sige helt klart. Hvad er status på finansårsforhandlingerne på nuværende tidspunkt? Det er jo, at Dansk Folkeparti har jo vedkendt sig den opgave, det er at rette økonomien op og konsolidere dansk økonomi. Og som sædvanligt lægger vi op til nogle gode forhandlinger med Dansk Folkeparti. Så det er et meget vigtigt resultat af første dag. Der er en ny spiller med, ud over Dansk Folkeparti og Venstre Konservative. Så hvordan har det været indtil videre? Altså, Liberal Alliance har jo tilkendegivet, at de meget gerne vil lave en aftale med regeringen, og de har pointeret meget kraftigt, at de ikke har nogen ultimative krav. Og det er jeg utrolig glad for, fordi det gør jo, at vi kan forhåbentlig finde nogle realistiske aftaler, hvor også Liberal Alliance er med i finanslovsforliget. Og så til allersidst, hvad er tidshorisonten? Når går det, bliver det natteforhandlinger, eller bliver det nogenlunde stille og roligt hen den omgang? Efter i dag, så starter de decentrale forhandlinger i de forskellige ministerier, og så vil vi sidst på måneden jo samle forhandlingerne her i Finansministeriet, og det er så der, denne fase indtræder med natteforhandlinger. Det er godt. Tak skal du have.